bag dig. Vi er alle sammen med. Vent på mig. Fuck you, you're not gonna win. Og prøv at se cirklen, nu går det henne. Hvad så alt rundt om YouTube? Det kan være, vi vinder den her. Så kan det være, at den endelig bliver jeg lige kan få en op. Vi må 4. Nightwolf, take some first aid. Vi så spiller fuld team, og vi er mod 4. 4. Vil I være med det der? Ja, vi ser dem. Good job, guys. He's fucking wrecking. Jeg er rigtig low, Jeg er også rigtig low. Tag. Det var heldigt, onkel, vi er mod 2. Bare se de der skud reddet dig, som jeg gav dig. Det var fandme godt, du lige fik den der, onkel. Kom så, drenge, 2 tilbage. Dagen fik den fucking ned på... Ja, jeg er ikke sikker på, om jeg ramte den med min... Jeg ramte dem ikke så mange gange, så jeg kan dræbe dem. Jeg tror, jeg måske har ramt den med en håndgrebel en gang. Jeg kan jo se på video bagefter, jeg optager det. Ja, jeg ramte også jeg har ramt en 3 gange. Drenge, jeg tror, vi har den her. Burde vi i hvert fald. Det var sejt, hvis vi var i vores egen. Det går nok snart. Det er område. Er det ikke lige meget? Der er 2 fly! Jeg kan ikke spille. Jeg er gammel og ret vigtigt lige nu, snor, så... Er det bare det sprog, man har? Ja. Jeg tror, at de 2 er teamet. Det var mere nice, hvis de ikke var timer. Ja, det kunne være fedt. Og så er det bare skudt den anden, så vi var mod en. Så ville vi have haft den, hvis det er de ikke. Hvis det selvfølgelig ikke hacker. Jeg bruger så lige medaljen, uden I lige kunne skynde mig. Ja, det gør vi. Onkel, jeg skal bruge et medkit. Ja. Vil du have nogen? Jeg har 6. Vil du ikke? Ja, Jeg giver mig. Ja. Jeg bruger de, jeg har masser. Hvis der også er et problem med den gas der. Jeg ved ikke helt præcis, hvor det er. Altså, jeg tror lige på sådan her, for der kommer mange bombefly lige her. Vi skal lige længere frem, der er en historie der med træet, hvor der er bomberne kommer. Det kan jeg have dig med. Hvor vi står? Ja, jeg tror, vi står lige derude. Okay. Jeg tror bare, det er der rundt om det her træ. De må komme på et tidspunkt. Nu. De sidder og skal bare campe. Og der kommer gas til højre for os. Venstre. Ja. Godt, drenge, vi er i gas. Vi skal tage højre. Venstre. Højre. Og meget det venstre. Imod nord. Vi er ude. Nej, de kommer igen. Nej, de kommer igen. Løb. Jeg tager en medkit. Run, Forrest, run! Follow me. Okay. Jeg mister 7-8 liv, mand. Yep. It's serious business, that gas. To the right side. Ja. Okay, det er stoppet. Så er det bare take medkit. Vi skal op mod gassen, guys. First aid kit. Den gas, der lige er pusset os, den skal op imod. Og drop your one medkit. Hallo, kig på kortet! Vi skal op mod der, hvor vi behøver nu pladsen. Vi er lige der, hvor vi skal være. Guys. Ja, det er vi. Så venter vi bare på de andre nu. Stille op i skoven. Ja, jeg er oppe. Fuck, gemmer de så godt, dem der, mand. Der er sindssygt, der bliver lille nu. Yep. Where are they? Har du nummer 1? De må være til nord for os. Kan jeg ikke andet med. Hvor kan de? Jeg har fået med en af dem bare gemmer sig ind i den der busk, vi går forbi mig.
Har du nogen med den der hunting rifle før dag? Jeg er ikke sikker. Gør det ikke noise. Så jeg kan bruge 2 skud. De kan ikke rigtig komme bagfra os, vel? Kommer der airdrop lige Nej, over os? de kan ikke komme bag for os, der er plads. Men det selvfølgelig løber i gassen lige nu. Okay, de kommer tæt på nu, guys. De kommer tæt på nu. Hvad? Ja, prøv at se. Det vil vises. Ja, ja. Jeg stiller mig ned. Jeg stiller mig ned. Men den her holder de stadig i live, dem der. Hvor er de? Det er bare godt, vi har raderet heal indtil lige nu. Ved du hvad, det er mine 2 kills. Sådan er det. Ej, det pusher mig, det pusher mig. Hvad? Det pusher mig en lille smule. Ja, Pusher dig? ja. Altså, det skubber mig. Nå, for helvede. Jeg tror det var dem. Vi lader os venner, mand. Vi skal ikke være alene. Wait for us, Nightfall. Sagde du lige Nightpool? Nightfall. Pool. Jeg ved ikke, kan cirklen ikke blive mere Nå, det mindre? er MTK. The toxic is coming. Jeg vil nu. Hvor er de små bastard? Vi står bare lort nu. Jeg står oppe i skoven. Nu er det med at ramme rigtigt. Jeg står ikke lort. Men jeg gjorde mig med dyr. Må være gode til at navigere dem der, Mimor. Ah, fuck! Ikke gå til højre. Jeg skal ikke øst. Prøv at se. Nej, prøv at se på kortet. Hvad? Se på kortet. Hvor I skal være. Det må være her, mand. Men kan vi ikke se dem nu? Jeg har ingen idé. How can we not see them? Airdrop? Ja, godt. Really? De kan godt være, de gasser det sådan noget. Nej, det ja, det er færdigt det. Der er jo gas dernede med, er der ikke? Jo. Det er det. Altså flyet, mand. Der kommer et fly jo. Ja, et lille område. Ja, se dem! Oppe på den anden side af bakken. Ja, de begge to er der. Yeah. But no. On the other. Jeg ramte dem. Og den pusher. Jeg ved. They're dead. Ja. Jeg skal med til. Der her. Vi væk den. Ja, der er vi væk. Very good job, guy. Good Ja, job, mand. good I job, killed guys. you. Væk, Good job. jeg Good job. Hvad er der galt? Jeg spiller. Nej, døde David! Prøv at så ikke en præmie. Hvorfor døde David? Han døde fordi Vi skyder ham lige lidt mere. Nej, jeg fik det lige på recording. Jeg fik... Nå, jeg også mig. Recording. Gjorde du? Også mig. Ja, ja. Hey! Gå ned og flæsk på speedrun. Kom med, vi siger det sammen den her gang. Vi er sammen, okay? Kom så, vi laver high five. Kom så, vi kommer til Dennis. Vi lige laver high five. Er du klar til at lave high five med os? Okay. 1, nu! Så kan jeg så, fordi I gad se med. Ses altså med næste episode. Peace out. Yes, man! Hvad fik vi? Oh, wow! Yeah, good job, guys. Ja, good job. Next time, maybe. Good job, guys. Sure. Save win. Nice, man. See ya. Vi er det Jeg siger. bedste, Jeg siger, boys. vi er det bedste, hvad hedder nu, femmandsvind. Map. Mads, nej. Hallo. Nice game, David. guys. Det sjove var, det hedder faktisk 5-mand-team, og vi var 5 mand. Good, well played. Fuck, hvor nice, man. I fik da ikke noget godt, vel? Nej, det var David, der gjorde det hele der. Han dræbte dem. Hvis David ikke har fundet dem der, ikke også? Bang, vi løb flanket bagfra. Vi havde nok haft Og de går bare på modsat bakke. De var i rollen. de kan ikke one-shot os for De var i smoken hele tiden. De var bare... Derfor de var så low. What's the cost that, man? Nå, ses. Nå, smutter du? Og vi var 5 personer. Jeg sprutter. Hej. Hej. Ja, ærgerligt David noget død. Endelig gav bækkerne. Jamen, det var det samme med mig, faktisk. Winner chicken dinner. Har du set det? Hvad? Winner chicken. Det har jeg da set før. Jeg har du vundet en gang før. Jamen, jeg kigger aldrig, hvad du